Har alt været rosenrødt? Nej, det har det ikke. Der har været nogen, der ikke har behandlet beboerne ordentligt og været rigtig slemme ved den, og er blevet fyret heldigvis. Så, ja. Men det er dem, der kommer til at tegne billedet. I stedet for, at der er rigtig mange, der har gjort et godt arbejde. Men jeg kan så sige, at det er menneskeligt. For jeg har selv gjort, eller taget mig selv i det, for at sige, for filen hvor er det irriterende. Altså så ser man en film, der ikke hører helt hjemme i virkeligheden. Så læser du, fordi at det er det, folk vil høre. Ordet opstår fordi, at man dengang sagde, at de er svage i ånden. Altså hvor det senere, og hvis I finder frem til, hvor mange prædikater, der så har været på dem, ikke? Og fysisk, psykisk udviklingshæmmet, og så ordet var egentlig god nok med åndssvag, men det blev misbrugt, fordi at, hvor er du åndssvag, og det er da også åndssvagt, altså, ja. Så man misbruger den måde. Vi har set meget af det der med samlebåndens, altså når de skulle i bade, så var det, at de blev legnet op sådan, hvor at det ikke nødvendigvis var, at beboeren havde lyst til et bad, men hvor at det skulle vi i bade, hvis du ikke vil have børstet tænder eller have tøj på, så må du gerne sige nej, og så skal vi som pædagoger acceptere det. Det er rigtigt. Men jeg tænker, det var led i, jeg synes ikke, altså jeg har været med til, at der sad nogen, de havde så morgenkåber på, og sad og ventede ude, og så var det på, altså du badede, og så kom der nogen ud, eller så kunne de videre hen, og hvis ikke de selv kunne, og det var nogen, der ikke kunne, så blev de tørret og så videre, altså Men jeg synes ikke, jeg oplevede, at der var nogen, der ikke ville. Altså det var en del af det, altså, og det var vi vel egentlig også selv, og så den kultur, der var. Hvad med sådan noget i forhold til måltiderne? Var det bestemt på forhånd for dem? Det var ikke noget, de selv havde indflydelse på? Nej, det kom fra centralkøkken. Der var jo økonomer på, der vidste, hvad kostsammensætningen skulle være. Men så i dag vil jeg så sige, at der er en anden grænse, og det er, når du siger, at de ikke vil. Hvad er omsorgspligt, og hvad er omsorgssvigt? Fastelavnsboller. Hvad skal vi have, når vi har fastelavnsfest? Hvad vil vi gerne have? Altså og jeg troede jo, at fastelavnsboller med fløde, det var det bedste. Altså, hvor der er en, der siger, at jeg kan ikke lide flødeskum. Nej, men så var rundt og sige, hvad vil du gerne have af fastelavnsboller? Og så hver fredag formiddag, så var det rundstykker. Jamen så rundt og sige, hvad vil du have? Vil du have rundstykke? Vil du have birkes? Eller hvad vil du have? Så der var noget, plus at, jamen hallo, altså hvad er du skal have blomster ude i kummerne om foråret. Hvad skal det være for nogle blomster? Hvad skal vi have til julefrokost? Snaps! Acceptere og respektere de beboere, som de nu engang er. Og egentlig have øje for, jamen altså, kan de komme videre i deres udvikling? Altså, hvad skal det til for, at de kan komme videre i deres udvikling? Stativ. Ja. Det er jo godt for skeletten, at man lige kommer op og stå lige for ham. Ja. Okay. Og vi er 2 til det. Ja. Så spænder han faktisk først her. Okay. Det er for hans egen sikkerhed. Ja. Fordi alt det der spændinger i magt
Fordi det skal ikke gå. De der hofteceller på kørestolen, det er jo også magt. Ja. Okay. Hvad hvis han så ikke har lyst den dag? Så kommer han ikke i det. Okay. Altså sådan ligesom Tobias er rigtig god til at fortælle os, hvad han vil, hvad han ikke vil. Mm-hmm. Og vi kan spørge ham, han kan godt sige nej med lyde og øjne. Mm-hmm. Og hvis han siger ja, så kommer han i det. Og hvis han siger nej, så gør han det ikke. Okay. Men på den anden side skal det heller ikke være sådan, at han siger nej hver gang. Fordi så går det ud over hans tarmfunktion. Ja. Altså vi har en speciel borger, som vi også siger, jeg nævnte lige før, at hun får lov til at selv at vågne op. Vi kan ikke bare lige gå ind og vække hende. Så hun får lov til at vågne op 10, 11, halv 12. Det er alt efter hendes dag, hvordan den har været. Mm-hmm. Så der synes jeg, at hun får selv. Der er meget selvbestemmelse i det. Vi spørger ind til borgerne, sådan en som en anden borger, når han kommer ud i fællesarealet, når vi kan godt høre deres lyder. Så nu ved I godt, vores borgere, de har ingen sprog. Men de kan godt fortælle os, hvad de vil og hvad de ikke vil. Altså når vi så kender dem så godt, deres lyde og deres kropssprog, så kan vi godt høre, okay, han er ikke glad for at være her i fællesarealet. Så kører vi ham hjem igen, og vi spørger først, er det fordi, du vil gerne hjem igen? Så kan han give et tegn på, at det vil jeg gerne. Så flytter vi ham hjem igen. Hvem bestemmer, hvad de skal have at spise? Det gør vores køkken, men der er kokke. Okay. Vi har en ansat kok, det er ham, der laver maden. Ja. Et selvbestemmelsesperspektiv i det. Ja. At de vælger ikke selv, hvad de skal have at spise. Nej, ikke sådan som du tænker, dig og mig. Nej. Men der er der medbestemmelse i. Altså der er der mad, så kan de enten vælge fra eller spise det. Så er det ikke selvbestemmelse, men der er medbestemmelse i. Ja. Jeg vil sige, at de skal ud og prøve det. De skal ikke være fordomsfulde, eller de skal ikke være bange for, fordi det er nyt. Dengang jeg var studerende, der var jeg også bange for. Altså jeg var bange, fordi jeg tænkte, nej, jeg kan ikke arbejde med handicappede, multihandicappede. Og da jeg så kom i en praktik med specialbørn, der tænkte jeg, yes, det er det, jeg vil arbejde med. Ja. Hej Bjarke. Hej Bjarke. Bjarke, vi står 3 herude, ikke? Hej, og så er der 2 unge piger, der skal lige gå rundt. Er det okay? Ja, det er det, ikke? Ja. Vil du gerne have et stykke chokolade, når vi nu er der? Vil du mærke den? Bjarke, han har et dårligt syn. Ikke? Bjarke, nu fortæller jeg lige, Bjarke. Du har en lille smule dårligt syn. Er du klar? Chokolade og kaffe og cola. Det er også lækkert. Det kan Bjarke godt lide. Må du lige gå ind på dit soveværelse? Ja. Stop. Slut. Vandmålet videre. Og hvis den er kommet hjem, så kan du se det. Ellers kan du godt blive sandstrejlet.